Velkommen til Udestuen, som er en podcast om politik og kultur. Mit navn det er Niels Jespersen. Jeg er kandidat med historie og skribent for Politikken og et hav andre steder. Og jeg er den røde mand i dag, fordi at vi skal til bal i det borgerlige og diskutere partiet Venstre. Og det har vi resten af panelet, som hellere må præsentere sig selv. Jeg hedder som altid Mikkel Andersen. Jeg er journalist på Berlingske og debattør samme sted, så er jeg radiovært over på Radio 24/7. Og derudover så laver jeg noget satire, der hedder Rokokoposten. Ja, og mit navn det er Christian Snærle. Jeg er det officielle Venstre-medlem her, formand for Venstre Østerbro, og arbejder i Liberalt Oplysningsforbund. Mit navn er Jarl Kordua. Jeg er vært på Kordua Stenum på Radio 24/7, og det er jo også Hitlers æseløre på samme sted, og politisk kommentator, skriver i blandt andet på Berlingske og i Altinget. Ja, og så vil jeg jo sige Christian Nitter, københavner, og Frederiksbergske Svende, nu skal vi sejre i Jarlens fejde. Det tager for Skipper Clemens morgensang, som er en sang, man i hvert fald synger i arbejderbevægelsen. Jeg ved ikke, man synger når man ser venstrefolk der, men den handler om det her jyske bondeoprør af 1500-tallet. Vi har jo de sidste uger oplevet lidt det modsatte, et sjællandsk borgeroprør, men ikke desto mindre anført af, hvad hedder det, Skipper Jarl her. Som har kritiseret Venstre for at sælge ud af arvesølvet i hovedstaden og bruge pengene groft sagt på at bestikke vrede jyder til at stemme på Lars Løkke igen. Og det synes jeg var bare interessant, fordi jeg synes det rejser en debat om hvad Venstre er for et parti og hvem det til for. Men vil du sætte to ord på hvad der fører dig til at tage det her emne op? Ja, og tak for sammenligningen Jylland og Skipper Clement og 1500-tallet og det er jo ikke fordi jeg som starter et oprør. Jeg skriver jo en klumme i Berlingeren for nogle uger siden, og jeg havde også taget tilløb til det på i Besserviser nogle uger forinden. En forundring over, at man har politikere valgt i hovedstaden, ikke bare fra Venstre, men fra borgerlige partier, socialdemokratiske partier, alle mulige partier, som siger, at de vil stille sig op og gøre noget for hovedstaden. De vil være hovedstadens stemme, og hovedstaden her, det skal vi huske på, det er jo ikke bare Københavns Kommune. Det er jo det, som jyderne gerne vil fortælle hele landet. Det er det store spil om, at københavnerne er en flok hippier, der ikke har salt til et æg, og de bruger alle pengene på selvlysende bænker og Christiania-cykler og cykelstier. Og alle os jyder, vi går og træller dagen lang for at betale til det cirkus. Og det er simpelthen uretfærdigt, og nu går vi op, og nu vil vi have nogle af de der statslige institutioner med alle de der rejselsfulde akademikere, vi ikke bryder os om. Dem vi har over til os at skabe noget vækst og noget udvikling. Hovedstaden er meget mere. Hovedstaden er faktisk alt muligt andet. Det er Nordsjælland, det er de stenrige omegnskommuner, hvor jeg selv bor en af dem, Gentofte, landets suveræn rigeste kommune, ingen tvivl om det. Vi afleverer 56% af skattegrundlaget til de øvrige kommuner. Der er 8 kommuner i kongeriget, som er netto-skatteyder til festen, og de er alle sammen store københavnske. Københavns Kommune er ikke en af dem, men Københavns Kommune er faktisk blevet en rig kommune. Det er en forundring over, at der ikke er nogen, der har stået op, ikke mindst i Venstres folketingsgruppe, fordi det er jo Venstre, der har regeringsmagten i disse år. Og der er jeg bare vidne om, at der har stået folk fra Syd- og Sønderjylland og tudet i årevis om, at hvorfor at udkanten aldrig fik noget, og hvorfor har vi aldrig fået noget. Og det er jo den her klagesang om, at hvis man skal bare tude længe nok, så på et eller andet tidspunkt, så er der mulighed for at få flyttet noget til hjem til pastoratet, hjem til sognerådet, hvorfra man er valgt. Det har Venstre traditionelt holdt sig for gode til. Det har de store partier traditionelt holdt sig for gode til. Der er nogle skrækeksempler på, at de der sognerådspolitikere har forhandlet ting og sager hjem, hvor man må sige, var det samfundsøkonomisk fornuftigt? Det mest grælde eksempel, jeg kan komme på, det er de nordjyske motorveje, Jens Risgaard Knudsen. I stedet for at lave en statue af ham, så har man bygget to motorveje i Nordjylland, hvor trafikken jo var i på Sjælland. Det er bare et eksempel. Og det her er et andet eksempel, at der sidder nogle folk, og det er nogle venstrefolk, som jo er i flertal, og der er det bare at sige, hvor var de venstrefolk valgt i København, valgt i hovedstadsrum og råd, som sagde, det der dreng og piger, det kan I godt stoppe.
vi kan godt tale om nogle udflytninger, men I skal ikke lave det der stormløb på vores hovedstad, på Rigets hovedstad. Det er ikke en ordentlig måde at argumentere på. Selvfølgelig skal der tages hensyn til udkantsområder, hvor man har det svært. Det gør vi jo i øjeblikket. Vi sender 17 milliarder kroner afsted hvert evig eneste år. Det er det, der er sagen her. Men der er sket det, at der er en socialdemokrat, der har skrevet et kampskrift. Et velbegavet kampskrift, som man må nok... Og det er, han hedder Kåre Bæk. Dybvad Bæk. Også en gæst ofte i Vestsjælland. Begavet mand. Dygtig til at skrive bøger. Men jeg må også bare sige, det er ikke Moses, det han har lavet begået. Det er ikke Moses, der er kommet ned fra bjerget med stentavlerne. Det er et partsindlæg, og det kan indgå i debatten, men det er blevet taget af dem, der mener, at København har stjålet noget fra og Jylland og udkanten. Der er sådan en dolkestødslegende nærmest, at de blev snydt, og nu tager vi hævn. Og det vil bare sige, det er ikke seriøst. Det skuffer mig, at et parti som Venstre, stort, gammelt parti, som jo har på et tidspunkt i 80'erne, i 90'erne, har sagt til sig selv, vi er et stort, nationalt, bredt parti. Vi er ikke drevet af særlige interesser. Engang var det bønderne, men nu er vi drevet af nationale interesser. Og nu er man på fuld fart tilbage til det gode gamle bondeparti med 7 mm. Det er det, jeg får ud af det. Og der er jeg bare siger, jeg forstår simpelthen ikke alle de mennesker, der er valgt på Venstre stemmer, også borgerlige stemmer i hovedstaden, ikke kridter skoen og kommer ud over stæberne. Hvor er den debat? Vi havde overhovedet ikke nogen debat. Vi skulle have haft den debat for lang tid siden. Nu kommer anden bølge. Hvornår kommer tredje bølge? Hvornår kommer fjerde bølge? Jeg forstår det simpelthen ikke. Og jeg kan ikke forstå, fordi, og min forklaring er, der må sidde nogen i de her folketingsgrupper, som sidder og tænker, ej, jeg kunne egentlig også godt tænke mig at være ordfører for en eller anden tung post. Så nu sidder jeg bare og holder min kæft. Og så håber jeg ikke, der sker noget. Og så kommer jeg og ødelægger festen. Fordi jeg har ikke nogen politiske ambitioner. Jeg kan sagtens fylde mit liv meget mere interessant ud. Folk tror det sikkert ikke på mig, end at sidde på Christiansborg i folketingsgruppen sammen med alle mulige andre. Det er da ikke engang sikkert, at jeg kan blive valgt. Og inden jeg nåede at blive valgt, har jeg mistet en masse penge. Og det har Venstrefolk jo svært ved for tiden at blive valgt. Og alt muligt andet. Så jeg har slet ikke lyst til at gøre behovet, gøre forsøget. Og der skal sikkert også sidde nogle lyttere til, men kære Gud, du har ikke en chance. Og de har sikkert ret. Jamen Christian, du er jo med som vores liberale punching bag, vores piñata. For du er jo også formandskandidat for Venstre her. Det plejer at være Mikkel, ja, som er vores liberale punching bag. Men i dag er det Christian. Nej, men det er fordi, at du er jo formandskandidat for Venstre i København. Ja. Så du er jo en af de her venstrefolk, som er på, som repræsenterer partiet i den her forstand. Men Jim også er københavner, så hvad tænker du om det her? Jamen, jeg synes faktisk, vi skal give Jarl den credit, han ikke var så glad for at tage på sig, fordi han har startet en debat. Han har startet om et oprør, det ved jeg måske ikke. Men i hvert fald en stor debat, som jeg fornemmer det. Alle jeg snakker med har en holdning, og det er som om den har været indestængt. Jeg tror, at mange af os venstrefolk simpelthen har været, vi har bare ikke troet, at det kunne blive bedre, eller vi skulle ligesom gøre noget ved det. Jeg personligt har hele tiden haft en holdning og har troet, at jamen, de har taget et strategisk valg. Der er langt flere stemmer i resten af Danmark end der er i København. Vi offrer København. Det har jeg bare taget og tænkt, nå ja, men sådan må det nu engang være. Det er et valg, man tager på højere niveau. Men når man har snakket med nogle politikere, så er de faktisk overrasket over, at de synes, at de har gjort masser for København. Det sidste eksempel, vi hører i debatten, det er, om der kommer jo jobs til lufthavnen. Og det er jo aldrig modtageren, der har problemet, hvis budskabet er forkert. Og det må man bare sige, at der er budskabet ikke rigtig noget. Men jeg vil sige, at lige nu er den faktisk startet. Og det er faktisk noget, som alle har en holdning til nu. Jeg har selv haft det. Men nok lidt mere i apati om, at men vi er jo København, der er ikke så meget at gøre. Vi er heller ikke indfødt København, og det ved jeg ikke, om det har noget med nogen ting at gøre. Jeg har boet her i 10 år. Kommer nok til at blive boende her resten af mit liv. Der er ingen af os. Men hvad hedder det? Jeg tror egentlig, det har været sådan en apatisk tilgang til det.
Og nu kan man også se, hvor hurtigt folk har fået en reaktion. Man ser politikere på Facebook komme med en reaktion. Så sent vel som 2 timer før, hvad hedder det, så både Jarl og jeg kommenterer på Mette Abildgaard, der nu stolt præsenterer konservative som dem, der holder arbejdspladserne i København. Hvilket jeg synes er en anelse hyggeligrisk. Og så tror jeg bare, at måske venstrefolk også er lidt for pæne. I hvert fald også. Jeg tror ikke, det rygte, I har. Nej, jeg tror bare, altså, vi venstrefolk går ikke i demonstrationer, fordi vi skal ud og passe et arbejde eller et eller andet. Vi sidder hjemme, og så holder vi, altså, man kan jo nærmest ikke forestille sig et møde med venstrefolk, som ikke starter med godkendelse af dagsordenen, ikke? Og så godkendelse af sidste referat. Det skal være meget formelt og firkantet og pænt, og vi møder op og alt sådan noget. Og det er da klart, nu har vi taget nogle debatter, Søren Pind og vores folketingskandidat og minister i Østerbro-kredsen, og der har vi da taget den og debatteret, men slet ikke, altså jeg tror, det er virkelig noget, der kommer til at fylde meget mere lige nu. Jeg har selv haft det sådan lidt, at nogle gange føles det, at vi havde en regering, som havde samme holdning til København, som Enhedslisten har til biler. Et godt billede, synes jeg. Hvad hedder det? Og jeg tror simpelthen, altså jeg tror ikke, de havde, jeg gav dem jo crediten, at de havde lavet en stor strategisk overvejelse. Det tror jeg ikke længere. Jeg tror det er en groft undervurdering og nogle jyder, der simpelthen har kørt for langt. Og den her diskussion her, især med udligningen, kommer jo op igen og igen. Jeg var landssekretær for Venstres Ungdom tilbage omkring 10, og der mener jeg, det var der sidst, den kørte. For der var en ret stor debat, så havde vi en formand fra København og en næstformand fra Jylland. Og der var et formandskab, der på ingen måde var enige om, hvad VU's holdning skulle være til, til de her midler, der flød over Storebælt. Den døde så lidt ud. Men nu tror jeg, med udflytning af arbejdspladserne, og fordi man bare ser, at det virker ikke, som om der er nogen gennemtænkt grund, men til gengæld ser jyderne glade for, hvad end de får. Og ja, mit Facebook-feed med jyske venstrefolk er jo et år her af jublende mennesker, der bare er glade for 3-5 arbejdspladser, der kommer ud, fordi det betyder noget. Og der tror jeg, vi er tilbage i den her sognerådspolitik med, at det gælder kun for lige, at jeg kan vise, hvad jeg har bragt tilbage. Men et eller andet sted er det vel også en hyppigt fremsat tese, det her med, at, eller ikke engang tese, men at sige, jamen det er jo en eller anden form for en meget beskeden kompensation for de, hvad kan man sige, tab, som de forskellige kommuner led i forbindelse med de forskellige reformer, man har været igennem tidligere, hvor man mistede hele det her nære demokrati. Så nu får man en lille bitte form for plaster på såret, man får den her måske lokale stolthed ved at få 3 folk fra Danmarks Meteorologiske Institut, eller et eller andet, jeg ved ikke engang, om det er en statslig styrelse, men en eller anden statslig styrelse flyttet derud. Er det ikke legitimt nok, tænker jeg? Altså, jeg er sådan lidt straight man her. Det er jo legitimt at være utilfreds. Det lyder banalt, og det er ikke for at være nedladende på nogen som helst måde, men det er det jo. Det er jo ikke fordi, at man ikke kan se og har øje for. Jeg har jo inboxen fyldt med hademails i øjeblikket, ikke? Med folk, der fortæller, hvor privilegieblind jeg er. Det er simpelthen venstrefolk, der overtræder. Okay. De bruger måske ikke lige det ord. Men det er snart. Jeg har simpelthen ikke øje for. Der er den der payback time. Nu kan I lære det. Altså, der er ikke nogen, altså, de her mennesker ved jo dårligt nok, hvor de der organisationer skal foretage sig. Altså, det er ikke det, der er det centrale. Det handler bare om, nu at vi er kommet på landkortet. Men man kunne også, nu prøver jeg at tænke helt ud af boksen. Ikke? Det kunne jo godt være, at man måske i stedet for at flytte nogle af de her statslige arbejdspladser, som jo man splitter op i de der faglige miljøer, og så sender dem til alle mulige steder i del af landet. På et eller andet tidspunkt, om nogle år, så kommer nogle fornuftige mennesker. Det kan godt være til Socialdemokrater, som siger, det her, det var en fejl. Nu samler vi de her ekspertiser igen et eller andet fornuftigt sted. Går man ikke lige i København, så bliver det måske Roskilde eller et eller andet. Men det her, det er åndssvagt. Ikke? Det kommer til at ske. I kan spille det her om 20 år, og så vil sige, at han fik ret. Sådan bliver det. Fordi det her, det er åbenlyst for alle mennesker, der har noget som helst indsigt i det her. Gak! Nå, men det man måske kunne have gjort, det var, hvad er det egentlig de her mennesker efterspørger? Ja, det er måske nogle arbejdspladser, der har noget at gøre med noget, med noget service, noget nær service, noget borgerservice. Det man måske kunne forestille sig, det var, at der måske var noget mere borgerrettede ting,
som er flyttet væk. Sygehuse, lægeklinikker, nærpolitistationer, sådan noget. Hvis det var det, som man savner, så er det en helt andet, hvad skal man sige, signal, der skal sendes i retning af Christiansborg. Helt andet signal. Fordi det tror jeg, faktisk, man må give de her mennesker. Det er min, så det her, det er sådan noget, der er blevet til i køkkenbordet. Der er nogle politikere, der har slået nogle streger. Det er lidt ligesom, da de sad i Berlin i 1880 med Bismarck og sådan med Afrika, og så slog de sådan nogle streger. Og det her er vel lidt til hvad hedder det, Frankrig, og her lidt til Italien, og så var der sådan nogle afrikanere, der boede forskellige steder, og af nogle streger, og så gjorde man sådan. Det er lidt efter den samme filosofi. Okay. Så du anfægter Dansk Sprognævns oplagte tilknytning til bogen, så det forstår jeg simpelthen ikke. Ja, det gør du vel ikke. Det gør du vel ikke. Vi har ikke nok tid til, at jeg kan forklare det. Dansk Sprognævn, det er Belgisk Kongo i den her sammenhæng. Vi kan jo rigtig godt lide historiske, hvad hedder det også, anachronistiske paralleller. Jeg kan ikke lade være med, at mormor, du siger, du startede ikke et oprør, det sagde Lenin jo også. Det var jo ikke ham, der startede oprøret. Han satte jo bare gnisten til det krudt, der allerede var. Er det virkelig rigtigt? Ja, ja. Undskyld mig. Jeg har ikke læst Lenin nok. Hvad hedder det? Partibladet i Bolshevikpartiet hed Iskra. Er det sandhed? Nej, Iskra, som du sidder gnisten inden for før revolutionen. Wow. Ja. Jamen, tak for parallel. Du er helt vildt stolt over mig selv. Skipper Klemen og Lenin. Jeg brugte jo det der eksempel i det interview, jeg havde med Berlingeren. Det der med gnisten, så det er jo ren Lenin. Jamen, det er ren. Altså, det er, der kommer til at blive skrevet bøger om den her kronik, du har lavet. Venstre politikere. Jeg får mig sådan en kasket. Ja, præcis. Og så barberer mig skaldet, og så får et skæg eller en. Jeg er jo, det er jo sjovt, som det bliver nævnt. Der er jo nogen af os, der er rigtig af københavnere her. Vi er også nogle tilflyttere. Og jeg kommer selv fra Vestjylland. Jeg kommer fra nogle af de områder, jeg har familie i nogle af de områder, som jeg mener er meget hårdt ramt af den udvikling, der har været de sidste 20 år. Altså, vi taler steder, hvor to folk i arbejde med gode jobs ikke kan låne 100.000 af banken til at købe en nedlagt gård at bo i. Fordi bankerne simpelthen ikke vil låne penge ud de steder der. Vi taler om steder, hvor skolerne bliver lukket i de små byer. Altså sådan de her institutioner, der har haft en form for fællesskab. Altså vi taler basically om, at staten bare holdt op med at eksistere i store dele af Danmark. Hvor folk bare har sådan en følelse af, at de betaler en masse skat. Men de der serviceydelser, som er en del af, de findes bare ikke længere. Så jeg kan sådan godt forstå den her vrede. Og det bringer mig så til min næste parallel, fordi på mange måder synes jeg jo, at der er lidt, altså, det minder mig om det, der også er ved at det skete i USA med det sidste valg. Der er det her begreb, man snakker med i amerikansk politik, politics of resentment. At det kan godt være, du ikke kan gøre det godt for dig selv, men du kan gøre det dårligt for nogle andre. Og jeg tror, at der er nogle store dele af USA, som i den grad har lidt under den udvikling, der har været de sidste mange år. Og det kan man så sige, det her synes jeg, USA har været højrefløjens skyld. Og samtidig er der områder af Danmark, som jeg mener har lidt under de sidste 20 års udvikling, og det mener jeg i høj grad er også højrefløjens skyld, for jeg mener, at skattestoppet i den grad har forgyldt nogle boligejere som mig i København, samtidig med at kommunalreformen har tømt store dele af af Danmark. Man må jo ikke kalde udkantsdanmark, men Danmark uden for de store. Hvorfor bliver man fattig i Jylland, fordi at huspriserne stiger? Ja, det kan man sige, og hvorfor bliver man... Men der er en vrede, over... Men det har jo også noget med forfejlet politik at gøre, ved det, at man har jo sat nogle klodser på bankerne, så de jo ikke kan låne til noget, som de ikke tror på, hvor de kan få penge hjemme. Klart. Altså det er jo erhvervspolitik, ja. Og de bankpakker har gjort meget godt, men det er jo... Der er tusind gode grunde til de ting her, at det er sådan, men der er bare en følelse mange af de steder her for, at man er en del af et samfund, der bare har opgivet en. Og det er jo en følelse, som jeg, og der vil jeg sammenligne Venstre med det republikanske parti i USA, for jeg synes jo i den grad, at Venstre i Danmark har strukket den her politics of resentment. Altså det er sjovt, du nævner det her talende bænke. Det er jo et projekt fra København i 2007, som Venstre øvrigt stemte for, men Venstre har jo også elsket den her narrativ omkring, og jeg har også brugt meget tid på, jeg skal gøre det hurtigt færdigt, jeg har brugt meget tid i København også på at selv håne Venstrefløjen for
bruge penge på, på fjol og åndssvage ting. Men man har også fra venstre side, det har været et rigtig effektivt mål at fremstille københavnerne som sådan nogle gøjter og hippier, yeah, der bare brugte penge på alle mulige ting. Og nu har det jo så haft en effekt, at det har jo haft en effekt, at virkelig mange mennesker ude i provinsen begynder at hade københavnere. Og det er lidt en parallel, synes jeg, til de her midwestern hvide vælgere i USA, som jo også bare siger, at vi ikke får det bedre selv, men vi kan lægge en stor orange lort lige ned i Washington, lige ned i hovedet på alle de mennesker, som vi er trætte af. Og det synes jeg er lidt det samme her. Altså, men har man selv skabt den her vrede? Det var så mit meget lange indlæg. Der må jeg også sige, at lige nu ligner det jo også på nogle steder, at folket vil lave en hævn eller det, og lægge en Mette Frederiksen i Danmark. Og det vil jeg jo også se. Det synes jeg er hårdt, men det kan være folkets hævn i forhold til det. Men hvis man endelig skal se den sammenligning, så er det jo fordi, at eller så gør Venstre vel trods alt det gode, at de så rent faktisk sætter det ud tilbage, de har hørt folket, og så vil prøve at gøre noget. Jeg synes, det virker desperat. Det er jo ikke sprognævn eller vismænd, de har brug for. Det er desperat og uigennemtænkt. Men jeg har faktisk en anden holdning, og nu er der så nok nogle lytter, der skal kalde mig privilegiet. Men når vi snakker historiske linjer, så har vi haft en vandring fra land til by siden industrialiseringen, og den kommer vi altså ikke til at stoppe ved at sætte dansk sprognævn til bogen. Det er bare en ting, der er. Og der er bare federe i København, apparently, end der er andre ting. Jeg tror, den kommer til at vende, fordi jeg tror på, at provinsen har rigtig mange ting. Jeg har selv boet op i Helsing. Min mor, min familie stammer fra Nordjylland, har været deroppe meget. På et eller andet tidspunkt vender det, fordi der er så mange fede ting, og så vil man prioritere det op. Men der er forskel på land og by, og der er forskel på at være i København og andre steder. Og derfor så vil der også være forskel på, hvad for nogle arbejdspladser, der er der. Jeg tror, Venstre har måttet indrømme, at hele den her kommunale reform, man lavede, der gik tingene simpelthen for hurtigt. Jeg synes, det var fornuftigt. Det synes jeg sådan set stadigvæk. Hvis man kigger over det brede billede, hvad er bedst for Danmark? Men det er jo nok rigtig nok. Altså, vi kan jo ikke forhindre folk i, at synes, det er synd, når de mister alle deres ting, og alle deres sygehuse, der bliver slået sammen, og man fjerner det. Men det har jo været udviklingen hele tiden. Derfor synes folk stadig, det er synd, og det forstår jeg godt. Men især Venstreborgmester rundt omkring i Jylland, som brokker sig over det her, det forstår jeg ikke. København, det var i øvrigt, det var ikke så meget bare, at Venstre stemte for det. Det var en Venstre kulturborgmester, kvindelig, som, så vidt jeg husker det. Gør det det værre, eller? Det gør det da værre, at det skete på vores vagt. Det var kvinde. Sådan nogle ting er jo helt absurd, at man har gået ud og stået for som Venstre, og København er der jo stadig åndssvage ting. Der er jo stadigvæk rådhusbier op ved rådhusuret, ikke? Der er jo stadigvæk bycykler til 80.000 kroner, som man synes er en god idé. Altså, det der er jo stadigvæk... Det mener jeg faktisk, at han er fra ekspert, tænker det der. Ja, whatever. Men det er jo... Men det er jo håndøer, det er jo håndøer, alle de ting. Den dumme bing, det var jo håndøer. Men det er jo stadigvæk det, der gør... Altså, København, så længe Frank Jensen sidder ved magten, vil der vil ske åndssvage ting i København, og åndssvage kulturprojekter. Men der sker jo åndssvage ting over det hele. Altså, synes jeg også bare, man fra venstre side, fordi igen, ja, den her bing, den koster millioner, det var mega latterligt. I en kommune, der har et budget på, jeg tror, 45 milliarder eller sådan ting, ikke? Altså, det er jo fucking peanuts, vi snakker om. Og der synes jeg bare, at man er med til at fremstille det her billede af København, kun af de ting her. Men det er jeg egentlig frem til i forhold til det, bare lige inden, at det er, at jeg er egentlig mest sur på venstreborgmester rundt omkring, især dem, der har absolut flertal, de skal da ikke komme her og sige, vi har brug for statslige midler. Hvis de havde noget som helst venstre og noget liberalt i dem, jamen så skal der lige netop sige, vi har da ikke brug for det her, vi kan skabe vores egen private arbejdspladser. Så er der brug for noget lovgivning, som bankerne eller andre ting. Så er det det, man skal kæmpe for. Man skal da ikke kæmpe for at få flere statslige kroner eller flere statslige arbejdspladser. Så skal man da bare sige, okay, men så gør vi noget helt rabiat, så gør vi noget andet for at skabe flere private arbejdspladser. Hvis man også må skyde en lille smule på nogle andre partier, der er også et andet det må man gerne. Der er et andet parti, der har jo stået sig helt op på at være meget mere liberalt i dag end Venstre. Og det er det parti er det? Også. Liberale det er jo det, der er. Og det må bare se, altså... Jeg har ikke hørt Liberale Alliance sige, jamen liberalisme, det er jo et eller andet med, at man klarer sig selv. Det er ikke noget, man kommer til moderstat, og så skal moderstat omfordele nogle statslige arbejdspladser. De ligger i København, fordi de er det mest fornuftige. Det er der, hvor vi har administrationen. Der kan måske være nogle driftsopgaver, som kunne være fornuftige at flytte ud, fordi der måske er nogle særlige muligheder. Der kunne måske være nogle klynger, der hvor det giver mening, at man kan ligesom få nogle erhvervsklynger og nogle administrative klynger, og så kunne man gøre det. Men bare sådan bevidstløst gør det, og sådan for at redde nogle udkantskommuner, der savner jeg Liberale Alliance sige, nej, lad falde væk, kan stå, man må klare sig selv, og så må man skære ned, og så må man stramme ballerne, og så må man tiltrække, så må man investere, og så må man gøre et eller andet. Bornholm, hvor jeg selv kommer fra, var også en
udkantskommune, er det i høj grad på mange måder stadigvæk. Men der er en helt anden stemning. Der er jo sådan noget med, der er folkemøde, men der er jo andet end det. Der er jo en socialdemokratisk ledet kommune, der man i øvrigt med et samarbejdende byråd, hvor der faktisk er sket mange ting, ikke? Hvor de har fået sådan en oplevelsesøkonomisk klynge op og stå sådan noget. Og det er ikke bare for frem. Der findes andre steder, hvor de kan. Og i stedet for at lære dem, så sidder man over hjørnet og overskriger og er forfordelt. Jeg har svært ved at se, hvor er... Og så flytter man, gud hjælp mig, Simon Emil Amitsbøl. Bille. Belært samtlige venstrefolk og alle andre, der gad høre på det, om hvor liberal han var og hans projekt, og alle os andre, vi var nogle socialdemokrater. Han flytter Vismandsinstitutionen, det økonomiske råd, en af de institutioner, som faktisk har påpeget liberale reformer, behovet for det, overvis, uafhængig institution, flytter han til Jyllands mest driftige og den by, der er mest suveræn, mest vækstig overhovedet, til Horsens. Hvor er logikken i det? Mikkel, hvorfor havde du frihed? Jeg vil til at sige, at så tænker jeg også, det var en god borgerlig dyd, ikke at slå på dem, der ligger ned. Så sige, det er jo i den grad tilfælde. Jeg har aldrig nogensinde selv det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Men altså, jeg kunne ikke finde på at forsvare eller dispositioner i den her henseende i nogen som helst. For jeg sidder der selv og tænker, altså i mange henseender, jeg har det da sådan lidt prøv som... Altså, det er jo en uafvendelig historisk udvikling, det her. Det er sket over de sidste 250 år, folk flytter fra land til by. Og jeg kan da godt sidde og tænke, måske må vi bare indstille os på, at store dele af Danmark i en eller anden udstrækning, fordi... Så overlever vi til ulvene. Ja, det er jo så det gode spørgsmål, om vi gør det. Men det er jo, ja, og tyske turister og til forskellige badelands ting ude på Vestkysten. Hvis ellers de københavnerne kan klare, at der går et par hundrede meter af Vestkysten til et hotel eller sådan noget. Men på den anden side må vi bare anerkende, at vi lever i et land, hvor rigtig mange mennesker i en eller anden udstrækning synes, at det er vigtigt, at af samme grunde som nordmændene betaler millioner af kroner for, at der skal gå fem mand og kigge på nogle får ude på en sæter, så kan folk godt lide ideen om, at Danmark er et i anførselstegn sammenhængende land, hvor vi har befolkning over det hele. Og der er det jo en forudsætning, at du bruger pengene på en uøkonomisk måde. Det er jo en præmis. Anderledes kan det jo ikke være. Du kan jo, altså fordi det er jo klart, altså hvis du fjerner, udviklingen, så vil vi jo se en udvikling i Danmark, der vi fører til, at store dele af Danmark vil blive affolket ekstremt hurtigt. Altså du er mere omfordelende socialdemokrat, end jeg er. Jeg sidder ikke og forsvarer det. Jeg må jo bare sige, det er en konsekvens af den holdning, som de fleste har til det her spørgsmål. Altså der er det svært at undgå og erkende, at det er sådan, at det må være det, du gør. Jeg kunne godt introducere den grønlandske løsning, som jeg kalder det. Altså, Grønland har jo fået 4 milliarder i kroner og øre. Det bliver ikke, jeg ved ikke om det bliver pristalsreguleret, det gør det nok. Men de får ikke flere. Mm. Altså, den løsning synes jeg, man skulle køre over for bloktilskuddene. Altså her er 17 milliarder, de er fordelt på den måde. Vi kan godt være omfordelt dem lidt i forhold til, hvor mange ældre og sådan noget der. Men det er puljen, og der kommer ikke flere, og så kan man omfordele efter det. Mm. Sådan er det, venner. Og herfra, der skal I selv lave en plan for, hvordan I vil tiltrække noget erhvervsliv, hvordan I investerer, og så kunne det være, der kommer nogle lidt andre løsninger frem, en billig populisme og eventyrpolitik, overbrugspolitik i forbindelse med valgene. Det kunne være interessant. Som vi har set det i Grønland. Ja, det er jo exceptionelt eventyrpolitik. Men der tænker jeg bare på, at den ærlige udmelding, hvis det er det, man forfægter, det er egentlig ikke noget, jeg er specielt meget modstander af. Men så må man jo bare sige, jamen prøv at Danmark bliver jo, altså det bliver et frilandsmuseum ud over området omkring, altså mellem Fredericia og Aarhus, som måske op til Randers på en god dag, og så lige Aalborg også. Og så er det store københavnske område. Resten bliver jo bare frilandsmuseum, fordi folk flytter derfra. Det gør de jo. Altså, det vil de jo gøre. De vil ikke kunne få kommunal service på det niveau, som de får nu. Der synes jeg, at frilandsmuseum meget er forkert, fordi at vi er forskellige, og vi har forskellige ting, og der er en grund til, at jeg bor inde i København. Jeg kan lide larmen. Jeg bor midt på Nørrebro. Jeg har hele tiden blå blink minimum en gang om dagen igennem mit vindue. Jeg kan godt lide larmen. Jeg lide at være tæt på ting, hvor der sker. Jeg har også boet op i Nordsjælland og tæt på skov og alt muligt.
Og jeg har masser af venner, der godt kan lide, at der flytter ud, og som rigtig godt kan lide at bo i Jylland. Og det er fordi, de har nogle ting, de godt kan lide der. Det synes jeg ikke er frilandsmuseum. Så igen, så kan vi lave en eller anden central lovgivning, så sørg for, at der er masser af bredbånd. Sørg for, at alle kan komme online og lave infrastrukturting, og så folk kan komme frem og tilbage. Så lad os fokusere på det. Men ikke frilandsmuseum. Det er bare et spørgsmål om, man har forskellige vilje til og have forskellige ting, hvad man gerne vil have, hvad man prioriterer. Man har forskellige ting, man gerne vil prioritere. Oppe i Helsing, hvor jeg kommer fra, der snakker folk også om, at handling går ned, og det er fordi alle folk tager til Hillerød. Ja, fordi de vil hellere handle i Hillerød. Der er butikker, der går ned om og hjem. Ja, det er der, fordi folk reelt set ikke gider handle jo, der. Men det er også... og det er bare på en, ja. Det er ikke et frilandsmuseum, det er bare sådan, folk egentlig gerne vil have det. Jamen, men jeg er helt enig, men jeg sidder bare og tænker, at hvis du så bor i, det ved jeg ikke, Hjørring, eller nogle af Ringkøbing, eller nogle af de her steder, jamen altså, så, og du fjerner den kommunale udligning for nogle af de her, altså de områder, jamen så vil den kommunale service jo, altså drop meget, altså til væsentligt mindre end det er, så vil det blive sværere at bo der, og så, vi ser jo allerede det, at når folk, de bliver de her 18-19 år færdige med gymnasiet i deres lokale by, så flytter de jo til København, eller til Aarhus, eller til Odense, eller til Aalborg, ikke, men størstedelen selvfølgelig til København. Jeg har heller ikke noget imod. For at nuancere mit synspunkt, at man laver store uddannelsesinstitutioner i, men det bliver jo ikke uden på pløjemarken. Det bliver jo, og det er jo også det helt store spin, ikke? Med at det hele rykker til København. Nej, da man lavede de her reformer, der flyttede man tingene fra de små byer til de store byer. Og det er ikke kun København. Det er Aalborg, og det er Odense, og det er Aarhus, og de halvstore byer som Esbjerg og Horsens og så videre. Så det er jo forkert, når man fortæller, at det hele ryger til København. Det er løgn. Mange ting er gået til København, men det er gået til de store byer. Og der vil jo altid være noget vækst der. Og jeg kan da se mange fornuftige ting i, at man laver nogle store uddannelsesinstitutioner, jeg mener om, findes et Aarhus Universitet, findes et Aalborg Universitet, der er Syddansk Universitet med alle mulige satellitter rundt omkring. Fint. Kan bachelor historie. Aarhus. Men du kommer altså ikke til at lave store uddannelsesinstitutioner, og der er ked af at skuffe de lytter, som håber på det, i små landsbysamfund et eller andet sted. Det gør man altså ikke. Og der er landsbysamfund, det må vi bare se i øjnene, som vil dø. Men jeg kommer jo selv fra et landsbysamfund. Jeg voksede op i Tvis uden for Holstebro, så jeg tror, der bor cirka 1200 mennesker i Tvis. Og jeg kan jo huske, da jeg var knægt der i slut 80'erne, så der var jo en cykelsmed, og der var en brugsuddeler, og der var også en købmand, og der var faktisk en eller anden form for lokal erhvervsliv. Og så kom der en Bilka ind i Holstebro, og så lukkede alt det der jo bare lynhurtigt og sådan ting. Og jeg er helt enig med, du siger, Christian, at de der ting, det forsvinder bare. Og jeg er også enig med Mikkel i, at det er en udvikling, man ikke kan gøre super meget ved. Men jeg synes bare, at i Danmark er det en udvikling, vi i den grad har understøttet og subsidieret og fremmet. Jeg synes jo i den grad, at kommunalreformen var, altså, der har du brugt rigtig mange penge på at fremme den her udvikling, fordi at noget af det, som du for eksempel sparede rigtig mange penge på ved kommunale reformen, det var jo, at der blev færre lokalpolitikere. Og det er jo, hvis du ser på sådan en djøffet Excel-ark, finansministeriet tankegang, så er det jo selvfølgelig penge sparet. Men der er jo også en eller anden gevinst i, at der er nogle lokale mennesker, der føler, at de har en eller anden anpart i at drive det samfund, de er en del af. Hvor de penge, altså jeg synes jo ikke, vi skal have demokrati, fordi demokrati er det mest økonomisk hensigtsmæssige. Vi skal have demokrati, fordi det er den styreform, vi tror på. Og den tankegang, det synes jeg stadig, at jeg møder sjældent venstrefolk, der ikke har den idé om, at den offentlige sektor, der er masser af spild, og det er der også, men du kan bare gøre sådan og sådan og sådan, og så bliver den utrolig meget mere effektiv. Og jeg synes, den tankegang lå også bag kommunalreformen, den der idé om et snuptag, så kan vi gøre det meget mere effektivt. Det kan godt være, jeg tror faktisk ikke, at du sparer så mange penge på det, men du sparer sikkert penge på nogle steder, men nogle af de penge var jo også med til at skabe et eller andet økosystem ude lokalt, der gjorde, at man kunne vokse op og tage sådan en uddannelse. Jeg er helt enig, man kunne ikke tage sådan en uddannelse i en lille landsby, man var nødt til at tage ind til Holstebro. Men så i hvert fald i Holstebro kunne du tage dig en uddannelse, og du kunne møde en pige, du blev kærester med, og I kunne blive gift, I kunne få nogle børn. Og der var en eller anden form for samfund, der var et community de der steder der. Og mange af de steder, ikke i Holstebro, det går faktisk ret godt der. Men uden for købstederne, der er det der altså bare blevet reddet fra hinanden. Jeg kan altså godt forstå, at folk sidder derude og er pist. Altså det er jo de mine borgerlige fætre, jeg er hjemme og diskuterer med hver eneste jul. Og jeg siger jo også til dem, altså sådan, men I er jo selv ude om det for fanden, altså I er selv stillet på det der skattestop,
som har gjort alle socialisterne på Nørrebro til millionærer, fordi at deres bittesmå treværelseslejligheder er jo en formue hver dag. I har jo selv stemt for at afskaffe staten, de steder, I selv kommer fra. I har jo også selv fået skattelettelse, undskyld. Ja, det er jo så en plovmand, som det er blevet et op af grundskylden, ikke? Meget grundskyldige. Nej, men argumentet var jo klart, den skattelettelse har også gjort sig gældende i uden for Danmark, men den er jo i den grad gavnet folk i store byerne, for det er jo der bolipriserne er steget. Altså, det må du være enig. Jo, bevares. Og det er jo de røde vælge, det er jo socialisterne der har vundet på det. Jo, men der er jo, jamen, det er jo med på, men altså så er det sådan noget med at man skulle ikke have ført politik, fordi det kom til, så ville det komme til at gavne nogle andre mere end mig. Kan du sige, det er bare en følelse mange mennesker har af at de blev snydt, fordi de ikke selv købte sig en toværelses på Nørrebro. Jamen, jeg var jo nemlig at købe mig en toværelses på Nørrebro, så jeg synes, det er fremragende. Hey, hvorfor så de ikke går altså, til lillebror, og så hanket altså, op, og så til Nørrebro og slæbte, og slæb gulvet af, og score kassen, det var der jo altså, jeg skrev jo en klumme for nylig, hvad jeg sagde. Tredje søn på gården, han blev sikkert rigere, end han blev fik gården. Jamen, jeg er tredje søn på gården. Nej, det er jeg faktisk ikke, men det var halvdelen gård, det var parcellet. Største bedrift var, at han gjorde alle mine socialistvenner til millionærer, fordi hans skattestop i den grad er kommet de her mennesker til gode. Jeg kan bare sige, jeg kan godt forstå, at det samfund, jeg voksede op i, som der trods alt var mange steder, det er der ikke længere. Og der ser jeg altså Venstre som hovedarkitekten i at smadre det her, og så ser jeg Venstre nu prøve at kompensere for det ved at smadre noget andet sted. Og der vil jeg sige, at som venstremand, så var jeg det faktisk, jeg var stolt af kommunalreformen. Jeg var glad for, at der rent faktisk var nogen, der prøvede at tage det. Og jeg tror også, ja, der er blevet begået fejl. Jeg er stolt af at være med i et parti, som tør tage beslutningerne, og så se, ja, der bliver sgu lavet fejl i processen. Kan du prøve at forklare, for jeg er nysgerrig. Jeg ved så, det er simpelthen, jeg er straight man her, ikke specielt meget om kommunal omfordelt politik. Hvorfor var kommunalreformen fed, altså også for lytterens skyld? Jamen, det er jo den udvikling, vi har med enheder. Altså, vi havde jo også mange flere kommuner, for jeg kan ikke huske, var det 70'erne? Jeg førte sognereform i 71. Ja, og det er fordi, at samfundet er blevet mere mobile. Vi er blevet meget mere, altså infrastruktur er blevet meget mere bedre, og vi har fået meget flere biler. For 100 år siden, der var vi slet ikke så mobile, som vi var nu. Og det er jo grunden til, butikkerne i Helsing og i Tvis går ned. Det er fordi, vi er blevet meget mere mobile, så vi kører til Hillerød eller Holstebro og handler ind som det mest naturlige i verden. Og det er, at altså, i gamle dage, der boede folk jo bare i deres egen, og det var undtagelsen, og folk flyttede. Nu er det jo normalt overhovedet, at man bare flytter rundt som en, fordi vi har fået det her. Og det vil sige, når vi får den mobilitet, så er det også klart, at umiddelbart udviklingen siger, at jamen, så skal vi også bare have færre enheder, der ligesom kan gøre det, fordi vi som udgangspunkt ikke behov for det lokale rådhus i Ramløse, Helsing eller Annisse, men vi har behov for større enheder. Men jeg kan godt se det, at ude lokalt, så forstår jeg da godt det her med, at folk mangler det. Og jeg, det kommer til at lyde bedre vidende, men jeg ser mig selv som en, der kigger på det store billede. Måske nok også en af de grundene til, at jeg ikke personligt selv er gået så meget amok over det her med udflytningerne, fordi at hvis vi siger, at argumentationen er, at udflytningerne er bedst for landet, og jeg køber den præmis, som jeg gjorde i starten, jamen så kan jeg godt se det, så er det fornuftigt, så må man kigge, på det hele, for at citere fra Game of Thrones, Varys, der siger, I think of the realm because somebody has to, og ikke tænker på de hver enkelte huse og hver enkelte sogneråd, jamen så kan jeg godt se det. Og det kan man også godt se nu, at der er nogle folk, der er blevet efterladt af udviklingen. Måske skulle den være kørt langsommere, men jeg tror bare stadigvæk, det er den vej, vi skal hen. Og når folk er blevet tabt, jamen, så må vi også se på, hvordan man skal gøre noget ved det. Jeg vil lige sige med Helsing er ved at dø. Altså, Hæslinge fortjener at dø. Men ny borgmester, så gør det. Men jeg er bare noget stødet. Altså, det er Danmarks uden sammenligning grimmeste by. Ej, det er simpelthen by, man kører ind og tanker. Nu bliver det grimt. Og tanker det ind, når man skal til Tisvilde Leje og bade. Det er den eneste grund til, at man er i Hæslingen. Det er et ondsindet ry, startet af en arkitekt før valgkampen, som faktisk var orkestreret imod den daværende siddende venstreborgmester. Jeg opfordrer lytterne til at køre forbi. Skynd sig forbi, og så kører det til Tisvilde Leje, hvor der er... Altså, og nu når vi snakker om republikaner, så har Helsingen faktisk en Guns and Jens shop. Som den hedder. Jamen, jeg har været ulykkeligt forelsket i en pige fra Helsing engang, så jeg har egentlig et positivt billede af den by på mange måder. Ja, det kan jeg godt sige. Det er, hvor Lars Lykke, han gik i gymnasiet. men en af de ting, og jeg kan ikke huske, om det var i en af dine klummer om det, jeg læste, i så fald vil du kun være så meget, desto bedre til at uddybe det, men altså, der er jo den her idé om, at grunden til, at provinsen nu bliver tilgodeset så meget, er jo en konsekvens af
og det, altså det tidlige opgør mellem Kristian Jensen og Lars Løkke, hvor Lars Løkke har forpligtet sig på nogle forskellige jyske borgmestre på grund af magtkampen, der udspillede sig på det her tidspunkt. Nu vil jeg så undlade at spørge Christian. Jeg mener, det hviler på en forkert præmis. Okay. Fordi den borgmester, som hjalp ham, er måske den, der har fået mindst ud af det. Det er jo et meget gennemgående, alle dem, der har hjulpet Lars Løkke i den proces, du nævner om formandsvalget, har fået mindst ud af det. Der ligger som en, det er som at sætte sig en flod med en god pipe tobak, og så simpelthen bare line drive ned. Og det er alle dem, der har hjulpet. Alle dem, der har hjulpet Lars Løkke, lad mig lave en flæng, Peter Christensen, og Søren Pindø, han blev degraderet, og borgmesteren i Herning fik hverken politiskole. Han har ikke fået noget som helst, for han har jo brokker sig over konstant. Det er godt nok sådan dampet lidt af nu her på det sidste. Men han har været sylvred over, at han har ikke fået noget ud af det. Men der er bare et parti, vi slet ikke har snakket om her, som er meget indirekte drivende for hele den her proces. Og det er Dansk Folkeparti. For Dansk Folkeparti, der har stemt for samtlige af de reformer, som du er kritisk overfor, Jan Niels, selvom dit parti jo ikke har tænkt sig at rulle noget af det her tilbage. Man forbeholder sig kritisk, fordi man Løkke var ikke særlig flink til at give Socialdemokratiet noget indflydelse, og man kørte det igennem med Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti har været med til sundhedsreform, sygehusreform, kommunalreform, politireform, alt hvad der er sket. Men det er også, og det er jo ret bemærkelsesværdigt, folk ude i udkantsområdet, dem du kalder for Trump-vælgerne. Fordi der er noget om snakken, det er jeg enig i. Altså, Pia Kjærsgaard er jo selv, indtil i dag, var hun selv sådan en, der ligesom skubbede til det der med, at eliten i København havde en fest. Ja, hun er også lidt i det der, at vi bor i tårn ude. De ser ned på jer, og madammen, folketingsformanden, bor i Gentofte Kommune, et parcelhus. Hun er en del af eliten, hun er folketingsformand, og helt baduljen. Hun har alle privilegier. Når hun er med til prins Henriks begravelse, helt i front. Der, hvis ikke hun er elite, så ved det simpelthen ikke. Alligevel, så lever forestillingen i Jylland og andre steder, ikke så meget i København mere, har jeg lavet mærke til, men mange andre steder, om at Dansk Folkeparti, det er en lille mandsparti. Hvis man bare lyttede til Dansk Folkeparti, så havde de slet ikke haft de reformer. Og det er løgn. Fordi Dansk Folkeparti har stemt for samtlige reformer. Men var det ikke bare fordi, de er en grænsebom? Dansk Folkeparti er det mest centralistiske parti i Danmark. De mener, at vi alle sammen skal betale det samme i skat. Vi skal have det samme velfærd. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at kommunalbestyrelsen skal slet ikke have noget magt, for det hele skal vedtages inde centralt på Christiansborg. Det er essensen i det her. Dansk Folkeparti ville nedlægge amterne, før Venstre ville nedlægge amterne. Jeg tror faktisk, at Dansk Folkeparti vil nedlægge regionerne i morgen, hvis de kunne komme til det. Dansk Folkeparti er det mest centralistiske parti. Det er ikke gået op for folk. Det er ikke gået op for folk. Selvom at Dansk Folkeparti siger, at de vil flytte 8.000 arbejdspladser ud. Ja tak. De ved jo godt, de kommer jo ikke selv til at tage ansvaret for det. Så det kan de da bare sige. Men i dag vil jeg gerne rose Pia Kjærsgaard for at sætte foden ned for VLAK-regeringens gakkede forslag om at flytte Folketingets institutioner, Rigsrevisionen og Folketingets ombudsmand og andre ting ud. Pia Kjærsgaard trådte i karakter i dag som en ansvarlig politiker. Og det synes jeg faktisk, hun skal have stor ros for. Det er lige før, jeg vil give hende en fidusbamse. Hvis vi havde en i det her program. Vi har ikke en fidusbamse. Vi har muligvis et broken window fader. Afledt af en fest på udestuen. Ja. Men, det er næste fader, vi får til. Ja. Altså, jeg vil sige, der er jo mange socialdemokrater, der kigger på forholdet mellem Venstre og Dansk Folkeparti i dag og siger, ja, det er sådan, socialdemokrater har haft det med radikale i rigtig, rigtig mange år. Ja, eller venstre så konservative. For ja, det er også et hadkærlighedsforhold uden kærlighed der. Men det er i hvert fald det er underholdende at følge med fra sidelinjen. Ja, men det er jo, altså, jeg sagde jo tilbage i 2006, der var ikke nogen til at bevidne, men der lavede jeg et vædemål med en kammerat, der nu har glemt alt om det, at DF ville komme i regering med S, før det ville komme i regering med V. Indtil videre tror jeg stadig på, at jeg har det ret. Jeg synes ikke, Pia Kjærsgaard har... Altså, det er ikke...
nu skrev vi sammen på Facebook tidligere om hvem der egentlig har lavet hvad her, og hvem der har lavet forslaget, om det var gruppeformændene. Nej, men det er heller ikke Pia Kjærsgaard, der har gjort den her ting. Pia Kjærsgaard er lige så hyggelig, som hun altid har været. Den her sejr, den får hun, og det synes jeg bare bygger på. Det her, de her falske forudsætninger, som Dansk Folkeparti, som jeg i øvrigt er fuldstændig enig, altså de... Hvis man lytter til, hvad de mener, jamen så er det jo nærmest det mest kommunistiske overhovedet, med alt skal styres strengt fra én centralmagt, så der er ikke én, der har det anderledes i Hjørring, og som har det i København. Og der er, for at vende tilbage til det, jeg sagde tidligere, der tror jeg mere på, at der rent faktisk er en stor diversitet i Danmark, selvom vi snakker om, at vi skal være homogene og alt sådan noget. Men jeg tror vitterligt, der er den her større diversitet. Og om vi skal have, altså vi skal have et fælles frikadelleindeks eller hvad man snakker, ikke? Altså for at der ikke er nogen der må have det dårlige eller ej, altså der synes jeg DF er lige så hyggeligriske som de altid har været. Der er ikke nogen fidusbamse. Jeg tror også der sidder socialdemokrater derude der tænker at de vil godt tage DF, så kan I få SF, og så kan I sidde og være decentrale og synes at magten skal tilbage til alle mulige andre folk og sådan ting der. Ja, altså, DF har, nu har jo hele den her diskussion været om DF er borgerlige, nej, bare så det fast, det er de ikke, altså kig på deres program, og det har de jo aldrig været, og det kommer de heller ikke til at blive, for det er ikke det, der deres vælgere vil, hvad hedder det? Altså, don't flatter him, DF's vælgere er jo som udgangspunkt skuffede socialdemokrater, ikke? Vi er jo alle skuffede socialdemokrater. jo. Jeg vil sige, altså jeg er jo selv vokset op i en kulturvenstre familie. Altså min morfar, han var stor respekt for, han var modstandsmand, og han var formand på Venstre i Hvidbjerg på Thyholm. Og den venstre mentalitet, den er landbomentalitet, den er jeg jo i den grad rundet af. Og jeg ved ikke, når folk siger det, så kommer de altid ud på sådan en, ja, det var de gode gamle dage, og nu er det forfærdeligt. Men det er fordi, jeg sådan set, jeg synes også, der var meget lort i det der venstre tilgang. For det var også den der gårdmands venstre, hvor man sagde, at landarbejdernes børn, de havde ikke brug for en tandlæge, det kunne smide en klare og sådan ting der. Så det er heller ikke fordi, jeg ville glorificere den venstre kultur, som var på landet. Men det er jo stadig, det er jo en venstre kultur, hvor der gik, altså, man havde møde, og så lagde alle en femmer for kaffe. Og du behøver ikke tale de femmer. Alle lagde en femmer i en kop kaffe. Altså mine bedsteforældre, i weekenden, så stod de jo op og rullede gardinerne fra, og så lagde de sig sove igen. Men naboen skulle ikke tro, at de var sådan nogen, der sov længe. Altså sådan, den der sådan vanvittige arbejdsknokle-etik, som de der mennesker har, som jeg også har meget respekt for. Og jeg har også respekt for folk, der kommer ud fra landet og har sådan, jeg gider ikke betale penge til alle mulige tabere, arbejdsløse guitarspillere, fordi jeg står på 6 om morgenen og graver grøfter og sådan ting der. Altså, nej, men altså, det sidder sgu en del i mig, det der. Og de der mennesker, de fucking hader Lars Løkke. De kan ikke forstå, hvorfor en mand ikke kan betale sin egen underbukser. Alt det andet kunne man forklare, men at en voksen mand ikke kan betale sin egen underbukser, det forstår man ikke. Og det er jo der, jeg så tænker, er det ikke også derfor, det er så dyrt for Lars Løkke, at hvis han havde holdt nogle flere patter i hænderne i sin gymnasietid, som havde været siddet på nogle køer, så ville de her mennesker bedre kunne lide ham, og så ville det ikke have været så dyrt for ham. For jeg ser jo lige nu i regeringen, som har altså i den grad lommen på gyldegræverne og kvotekongerne og alle mulige særinteresser ude i Jylland. Og det er jo fordi, at de ikke har en skid fidus til Lars Løkke, så han betaler bare ved kasse 1, hver gang han har været fuld og torpederet en cykel i Nyhavn. Så bliver det dyrt for ham. Men hvis han rent faktisk kunne tale med de her mennesker, hvis de havde en form for respekt for ham, så kunne han måske også tale dem lidt ned en gang imellem. Det her program kunne jo vare længe. Hvis vi taler om den sag. Jeg tror bare, man behøver jo ikke engang købe din præmis, Niels, for at erkende, at det her har været dyrt for Venstre. Så skal vi ikke bare nøjes med at konstatere det. De politiske konsekvenser er, at det billede, som du abonnerer på, Ekstrabladet abonnerer på, og som man jo, det kan man jo se ved Venstres tab sidste gang, et oppositionsparti, der går tilbage 7% overfor en ikke voldsomt populær statsminister. Hun gik selvfølgelig lidt frem til sidst, men hele Thorning havde det svært. Og Blå Blok førte stort set hele perioden, men alligevel går Venstre 7% tilbage. Der skete jo ikke ret meget andet i Venstre i den periode, andet end at Lars Løkke ramlede ind i ikke bare én skandale, men to store skandaler, der handlede om hans troværdighed. Og det er kendsgerninger, vi taler om her. Det gjorde, at Venstre tabte 7%. Og man tabte i hele Danmark, talte også i hovedstaden, men der, hvor man navnlig tabte, og det var der, hvor man kunne tabe meget,
det var i Jylland. Og i Syd- og Sønderjylland, hvor man blev det tredje, altså hvor man tabte, man blev det tredje største parti i hele landet, men man blev det tredje største parti i højborgerne. Det gør ondt, og det gjorde ondt. Og det er jo også det, altså det, vi er jo også virkelig decimeret i København. Jeg synes, man skal huske hver eneste gang, man snakker om Løkke, og det synes jeg ikke, man skal gøre, for som venstremand synes jeg, at vi skal kigge fremad. Man må bare kigge på, at det holder ikke umiddelbart det der med, at man skulle have taget på patter på køer. For når man tænker på, hvor populær han var før, hvor højt i meningsmålingerne Venstre faktisk lå før det, både i slutningen af det folketingsvalg, som rent faktisk tabt, og så efterfølgende i forhold til det, hvor vi lå så suverænt højt og førte til suveræn. Så det er ikke nødvendigvis, hvor man vokser op, eller hvad for nogle patter, man har taget på. Hvad hedder det? Men vi har jo tabt noget i Storby. Og det må man jo bare erkende, og det er jo, så, altså, det er jo der, hvor vi startede. Men hvor jeg også erkendte, jamen, der har vi, altså i København har vi haft nogle problemer, og det har de haft andre steder også, men hvor at nogle, altså hvad kan man sige, nogle af tingene er også selvforskyldte. Altså, jeg kan godt lide, at vi snakker om, hvor meget at det er Venstre på landsplans skyld, at Venstre i København ikke fik det valg, som de fik. To fadøl alligevel for mig. Men fik det valg, som de fik. Men vi har jo også bare, altså, vi havde jo noget problematik med en, hvad hedder det, med en spidskandidat, hvor vi lavede en udskiftning. Og det har i den grad også gjort noget, som vi venstrefolk gik ind i med åbne øjne, i hvert fald dem, jeg har snakket med, nu har jeg jo ikke snakket med alle, der stemte, men dem, jeg har snakket med, og hvor man virkelig glæder sig til de kommende 4 år for at kæmpe for det, og det er jo vores ting her i København, og det vil vi gerne prøve at gøre bedre. Vi glæder os til at se resultater. Der er mange af os, der er overoptimistiske for det resultat, som vi tror på, at vores nye borgmester kan komme frem til. Men det er jo også et valg, og der er jo mange ting, der ligesom spiller ind i det. Lige kort, altså med hensyn til at sige den Lolling Skovgaard her, hun gik jo en række fejl. Jeg synes, det er ret vildt, at fordi man har holdt en bryllupsreception på Københavns Rådhus, så skal hele ens kampagne køre i skudmoder. At det er præmissen. Det går nok langt ud. Altså, hvis pressen laver, gennemtravler alle rådhusene i Jylland, og ser, hvad de vil gå til, så skal jeg love dig nogle valgkampagner, der kører skæv her. Ja. Det er, jeg må indrømme, jeg synes, det er blevet hysterisk i København. Mm. Det eneste tidspunkt, pressen møder op, det er, når der er skandale på Københavns Rådhus. Jeg dækkede Københavns Rådhus i 5 år og skrev klummer. Det var et stofområde, jeg havde helt for mig selv, fordi pressen interesserede sig ikke om det. Kun når overborgmesteren havde lavet skandaler, eller andre borgmester havde lavet skandaler, så var det interessant, eller nogle politikere sagde noget mærkeligt. Det er et problem. Og jeg synes, der er meget, kommer der til at blive mediepuljer. Jeg synes, man skal lave mediepulje i Jylland, skabe nogle arbejdspladser i Jylland, og den mediepulje, den skal lave gravejournalistik, hvor man starter op i Skagen, og tager hele vestkysten ned, og så går man ind på rådhuset, og man siger, hvad har I brugt rådhusene til? Hvad har I repræsentationskonto? Bum, bum, bum. Graver helt fantastiske historier, og så kan vi høre om det i kl. 22 i TV2 Nyhederne, 18.30 under hele baduljen. Nu er der skandale på Holstebro Rådhus igen. Og de har taget kassen. Det har de ikke, men datteren har brugt lokalet til at holde bryllupsreception, og det har ikke været bogført det rigtige sted. Stor skandale. Sådan noget. Og jeg ved ikke, om det er sket. Det er rent fiktivt, men jeg tror bare, at der er noget at komme efter her. I forhold til Venstre og Venstres dårlige valg, så tror jeg bare, at der er altså, hvis formanden, skal man sige, havde disponeret anderledes, så havde Venstre ikke fået det der dårlige valg. Jeg siger ikke, at Venstre har fået fremragende valg, men man har ikke fået det rædselsfulde valg. Der havde ikke været det pres på Venstre for at levere de her udflytninger. Slet ikke. Dansk Folkeparti havde formentlig været ligeglade. Det var ikke dem, der troede beslutningen. Det er jo regeringen selv, der træffer de beslutninger. Ergo havde vi ikke haft de her
de her udflytninger, hvis ikke, hvis formanden, Lars Løkke, havde, hvad skal man sige, disponeret anderledes. Det er min påstand. Måske sådan næsten for, jeg tror næsten, det bliver mit andet sidste spørgsmål, den her sammenhæng. Men Venstre startede den her omstilling fra at være sådan et hvad kan man sige, et interesseparti og landboparti tilbage i 80'erne og blev til det her urbane parti under først Uffe Ellemann og så senere selvfølgelig Lars Løkke. Er det, at der er det, der har udlagt den her hvad kan man sige, altså prioritering af udkants Danmark, eller i hvert fald deres agerende i udligningsreformsdebatten, som et symptom på, at man er på vej til at blive igen og blive et frugtvinstrikkende parti for bunderøv. For bunderøv, ikke? Er det det, vi ser nu her, eller er det bare sådan en tilfældig aberration? Det er, som Christian sagde på et tidspunkt, det er en prioritering, at man sælger hovedstaden for at holde på de gamle vælgere. Og der kan man så lidt polemisk sige, men tilbage til bondepartiet. Jeg vil nok sige, Venstre har jo oprindeligt jo været både et by- og landparti. Så skilte de radikale sig ud i 1905. Så der blev man jo sådan et byparti, de radikale. Så var den gale i 60'erne, havde man det her udbryderparti, der hedder Liberalt Centrum. Der røg hele hovedstadens Venstre ud, men eksploderede kollektivt af Erik Eriksen. Fordi de gik med Jens Otto Krag, der var så snil og smart at få spillet parterne ud mod hinanden. Et traumatisk sorg, som efterhånden der ikke er nogen levende, der kan fortælle om, men hvis gammel Johannes Lund Petersen, der boede, der holdt tid på Togavinstue og startede det, han kunne jo berette timevis om, hvordan han blev ekskluderet. Han blev så siden en socialdemokrat, og han festlig holdt resten af sit liv, året, hvor han blev ekskluderet af Venstre. Så os, der kom på Togavinstue i 90'erne, vi voksede op med den fortælling der. Men siden omkring 1900 og slut 80'erne, der kom Venstre til byerne. Dramatisk. Peter Brixtof, det er far, man. Men det startede omkring midt 80'erne. Det ligesom Slytter og de konservative, det begyndte at klinge af der. Det var der, det skete. Og siden har Venstre været stærk i byerne. Og nu er det sådan, at det er ikke så interessant længere. Og det hænger, tror jeg, sammen med, at man er gået tilbage. Man er presset tilbage, og så løber man hen, og så er det back to basics, og så er det de der basisstemmer, man vil holde på, fordi nu er man presset, nu er stemplet presset så meget tilbage, at der ikke er overskud til andet. Og det er jo så et politisk valg, man træffer. Og så tror jeg, der er, altså, så prøver man at komme, og så tænker man garanteret nogle smarte tanker. Der tror jeg, et ghettoudspil, som nu er på vej, det bliver også set som en storbyting, som vi virkelig skal omfavne og blive glade for. Og der tror jeg bare, at det er der, man er nået til, at de ting, man tænker, jamen så er det det, som det er de lunser, man nu engang får. Hvis jeg skal være helt sådan, så synes jeg, at det med, om man er et byparti eller et landparti, det hænger sådan set egentlig primært sammen med, hvor populær man er. At sige, at Mette Frederiksen kun har den succes, hun har nu, fordi at hun er en smart byperson, det er det jo ikke. Altså, det er jo en bred ting over hele landet. Og det var det jo også dengang, Lars var oppe i de store meningsmålinger, dengang Anders var oppe i de store meningsmålinger. Jeg er jo privilegeret, jeg har jo været med siden 97, så jeg har nærmest kun oplevet de meningsmålinger på vej opad. det var som at være Brøndby. Jeg var Brøndby-fan, så i starten var det også kun sejre. Så kom der 7 mange år. og det er måske det, som man er på vej som venstremand på. Men i det store billede, så tror jeg ærligt talt ikke på den her opdeling. Og om det ene eller det andet. Og jeg tror, at det har meget kommer til at være meget personafhængigt at gøre. Om det. Altså, der var også, jeg blev spurgt af en socialdemokratiet på et tidspunkt, som var helt overbevist om, at vi havde den her store højskole mod handelsskole Venstre. Nej, for der er ikke nogen venstrefolk, der går på højskole længere. Så kan man godt sige, der er nogen i det. Og handelshøjskole Venstrefolk, de er emigreret til liberale. Jamen, der er jo ikke nogen, altså alle CBS'er, de stemmer jo LA, indtil de vokser op, ikke? Og så bliver de så fornuftige at komme tilbage. Jeg tror ikke, der er den der, der er ingen historisk forskel. Og just for the record, jeg skulle være en af de der sidste dages heldige, der er sprunget på toget, det er sådan peak. Det med Anders Fogh i 2001. Altså, jeg var VU'er sammen med Søren Pind,
og valgaften 1987, hvor Venstre fik 19 mandater. Det dårligste valgresultat. Mads Minde og sådan noget. I was there. Just for the record. Jeg kan ikke kunne det, tror det er min. Ja, det er godt. Du kiggede bare på den. Nej, det tror jeg ikke. Nej, du kiggede bare på den. Vi skal snart til at slutte. Så ikke er hinanden søvn. Jeg har måske en sidste ting. Nu vil jeg være sådan de der bekendelser til sidst. Nu ved jeg godt, at jeg bliver castet som venstrehaderen i partiet her. Men jeg vil sige, at altså, som en, der stemmer på Socialdemokratiet, jeg er ikke i tvivl om Socialdemokratiet, kan overgå Venstre i Pamp og Olympiade 1000 gange. Det er slet ikke det. Men det tror jeg faktisk også er et af Venstres problemer. Fordi jeg jo selv vokset op i, eller blev politisk bevidst i 90'erne i Jylland, og der var en stålfast opfattelse af, at Socialdemokrater er pamper, og det var måske heller ikke sådan fuldstændig off, det måske passet bedre for at være ærlig før 73, men ikke desto mindre, men den gav jo også en eller anden form for usårlighed, hvor man tænkte, det er jo fordi de socialdemokrater, de er pamper, men de var jo ikke pamper, fordi de var socialdemokrater, de var pamper, fordi de havde mulighed for at gøre det. Det var fordi det var magthaverpartiet. Det er derfor alle psykofanter og eftersnakkere og typer, der bare vil have magt og mailer sig en kage, de meldte sig ind. I de sidste 20 år i Danmark, så er det parti, som har haft magten, det har været Venstre. Så det er jo der alle psykofanter og eftersnakkere og folk, der har haft mulighed for at mæle sig en kage, de har meldt sig ind. Og stadig tror jeg, at man i Venstre har haft sådan en idé om, at vi har en eller anden nøjsom bonde idealisme, som gør, at vi ikke... Det har Lars Løkke så effektivt punkteret. Det må man jo sige i den grad. Men der tænker jeg også nogle gange sådan... Altså, jeg er jo ikke sådan en som... Altså, jeg synes jo, at Danmark har brug for et stort liberalt parti og sådan ting der. Sådan, og jeg, altså, det er jo altid nemt at sidde og frydes over, hvor det går dårligt i Venstre og sådan ting der. Og sådan ting. Det gør jeg også. Nyd det nu. Så står jeg... Men det kan hurtigt ændre sig. Det kan lynhurtigt ændre sig. Ja, helt sikkert. Og det er jeg fuldt ud bevidst om. Men det, jeg mener med det, er, at jeg kan sgu også godt frygte for det parti. Fordi, som jeg ser det, så... Altså, du har en Christian Jensen, som er kronprins. Og han ligner for mig Hillary Clinton. Altså han ligner den, som er nødt til at blive formand, fordi så kan alle apparatchiks træde et skridt frem. Det er han kommer med i dag. Altså. Ja, det er godt til. Hvorfor ikke prins Charles? Det var også min. Nu kører der lovblås her. Okay, altså, du sukker mig, men så endnu mere ønskesfuldt selv. Men det der parti er sådan, fordi jeg tror, at det, lige nu, vi har været vant til at se de sidste 20 år, den her udlændingedebat har været den her trojanske hest ind i Socialdemokratiet, hvor de er blevet vælgere. Jeg kunne godt se en fremtid, hvor det bliver en trojansk hest ind i liberalismen, hvor flere og flere liberale vil gå den modsatte vej og sige, nej, danske virksomheder skal ikke bare have lov til at hive ind derind. De skal prøve at få nogle danske arbejdsløse til at blive ansat først. Og der tror jeg bare, at den der super, super globalist linje, som Christian Jensen kører, den har jeg svært ved at se. Altså det er godt nok et minoritetsparti. Og der sidder jeg nogle gange og tænker, hvad skal man med Venstre i fremtiden? Altså hvis du er nationalkonservativ, så er der jo Dansk Folkeparti. Er du hyperliberal? Altså nu, lige nu har Liberal Alliance det her anker om halsen, der hedder regeringen. Men smed de det fra sig og bare var storbyliberalister, altså så kunne jeg da godt se dem løbe ret langt ud af den vej der. Altså jamen, kan det parti kollapse i fremtiden? Nej, det kan det ikke. Altså, der skal du virkelig ikke tro, at Venstre er på vej ned. Altså, LA, det er så sådan nu. LA er jo godt for at tænke tanker, men ikke for at tage magt, når det kommer til stykket. Det har vi jo set. Det duer de jo ikke til. Det duer kun til at tænke tanker. Og gode tanker, jeg er politisk enig med, de duer ikke til at tage magt, som det ligger lige nu. Men jeg kan jo godt lide tankerne med det, men Venstre er jo lige netop det, der kendetegner ved, at de tør tage magten og tør tage beslutningerne, og det har konsekvenser. Hvordan Christian Jensen bliver som formand, det tør jeg simpelthen ikke spå om. Jeg tror, at han kunne blive god. Derudover, altså, hvad tænkte folk ikke om Anders Fogh? Bare ikke fordi nødvendigvis vi skal sætte sammenligning op mellem de to, men eller hvad tænkte folk ikke om Mette Frederiksen på et tidspunkt? Der er meget i forhold til, hvad de tanker, man har om folk, og hvad de så rent faktisk bliver til. Og især det, jeg synes, der kendetegner toppolitikere, er, at de kan finde ud af at navigere, og det tror jeg også, hvis det bliver Christian, at han kan finde ud af at navigere hen til de steder. Vi har jo set ham med det her store interview, Stram og Slapper, hvad hedder det, debatten, der var der. Og der ser jeg ham som en dygtig mand, der kan navigere rundt. Og der har jeg ikke nogen bekymringer, fordi at
at Venstre er det borgerlige parti, der tør tage magten. Og vi tør sige, at vi vil gerne tage de svære beslutninger, og vi vil gerne passe på Danmark. Om der kommer et socialdemokratisk 10-årsvælde, det formodentlig svinger pendulet på et eller andet tidspunkt tilbage til det. Men Venstre som det borgerlige parti, der tager ansvar, DF er ikke borgerlige. Konservative har meget svært ved at finde ud af, hvad det er, de egentlig vil, og kan ikke rigtig komme ud af den her ting. Og alene dengang, de fik 10%, var det jo en fiasko, så vi jo dengang. Og LA er jo bare et parti, som var også lidt hårde ved dem, men som jo... Ja, det må som, man gerne være i udstående. Jo, det bruger vi meget tid på. De har kostet os nogle topskattelettelser. Hvis vi ikke havde haft LA, havde haft topskattelettelser. Det er faktisk enig men hvad hedder det? Idiotisk strategi har kostet topskattelettelser. Fuldstændig ikke. Mikkel, har du noget at... Men pointen er, hvis LA gør det, de er bedst til, jamen så prøver de at blive populære og tiltrække segmenter, som ikke nødvendigvis vil stemme. Og så prøver de at så bare komme med de idéer, som de har. Og så har vi stadigvæk Venstre som det eneste reelle magtparti, der er stort, bredt favne, trods alt stadigvæk på landet og i byerne, som jeg ikke kan se konservativt på nogen måde ligesom kan få tilbage. Og så har vi i den grad en fremtid, fordi at landet er så delt som det er. Med hensyn til, jeg synes der er mange af de ting, som Christian siger, som jeg er meget enig i. Jeg kan jo godt beklage, at der ikke er den der sådan at sige, globalistiske fløj, som måske ikke er så, den måske ikke er så helt så hip, som den var i min ungdom i 80'erne og 90'erne. Jeg er jo sådan vokset op med sådan Uffe Ellemann Jensenske Venstre. Hvor man har du EU-sokkerne? Hvor man var... Jamen, jeg har både været EU-skeptiker, og jeg har aldrig været fuldstændig EU-flipper. Så jeg købte ikke de sokker, fordi jeg kunne simpelthen ikke få det der hjerte til at banke. Mm. Jeg har været... tæt på at være EU-skeptiker, så meget EU-skeptiker man kan være, uden at undsige projektet. Og nu er jeg sådan på vej, hvor jeg siger, jamen, det der foregår nu er gak. Altså det der totale, for selv konservative, som Rasmus Jarlov, jeg overvejer at stemme konservativ de her tider, men jeg kan ikke stemme på Rasmus Jarlov, der er lige så meget EU-skeptiker som Nye Borgerlige. Det kommer da ikke til at ske, kommer aldrig til at stemme på. Ja, det er også folkebevægelsen, junibevægelsen. Aldrig til at stemme på Rasmus Jarlov, selvom jeg har meget sympati for mandens synspunkter, men jeg kan ikke stemme på de konservative og ham, netop på grund af det. Jeg kunne godt, jeg glæder mig til, når der en dag kommer de der globalistiske, Ikke pro-flygtninge immigrationssynspunkt. For dem, der ikke men kan. Men et eller andet med, at verden er muligheder. Verden er ikke en trussel. Jeg glæder mig til, at den følelse, det syn kommer tilbage igen. Og det gør det på et eller andet tidspunkt. Der er vi ikke i de her dage. I de her år er verden en trussel. Vi ved på overrendt. Og folk er bange og stemmer på gagak-partier på højrefløjen. og de partier, der ikke er gagak-partier, de bliver cirka gagakket ting, synes jeg. Men Christian Jensen er en middle-of-the-road-venstremand, opvokset nogenlunde ligesom jeg er. Han flytter sig også, fordi han kan ikke gøre andet, i retning af noget mainstream. Og mainstream i dag er noget helt andet, end det var for bare 5 år siden og 10 år siden i de her spørgsmål. Der flytter han sig. Bliver han en god formand? Tja, det ved jeg faktisk ikke. Bliver han formand? Tja, lad os nu se. Hvis Lykke vinder næste gang, så kan det være, at Lykke han tager det der EU-kommissærposten. Men der sidder nok nogen ombord, som siger, at Lykke vinder jo ikke næste gang. Så det er jo absurd. Ja, det tror jeg nu, og så bliver... Der sidder nok nogen, der lytter på det her og siger, come on, man, det er jo galt, det der. Jeg hører til dem, der mener, at det kan gå begge veje. Socialdemokraterne er klart favoritter. Det tror jeg er sådan en meget middle straightforward analyse, som de fleste har her. Men hvis nu, at Socialdemokraterne vinder, så bliver Christian Jensen formand. Det er der ingen diskussion om. Det tror jeg, Christian er enig med mig. Fuldstændig. Og så tror jeg, han får en chance. Og lidt afhængig af, hvor stort det resultat er, altså bliver det en katastrofe for Venstre, så ryger han ud. For Venstre fremgang, så kan det godt være, at han får en chance til. Men hvis det bliver en skuffelse med noget status quo, så tror jeg, at man vil prøve på at finde sig et nyt kort. I moderne toppolitik, der får du maks 2 chancer, og det er ikke alle, der får 2 chancer. Nogle får kun 1.
Og så kan man sige, er der sådan nogle folk på vej? Min personlige favorit er Jakob Ellemann Jensen, fordi jeg ser noget i ham, holdninger jeg selv deler, men han er nok desværre i øjeblikket sådan i den ikke specielt nationalkonservative del af partiet, og det er de nationalkonservative, der ligesom løber med tiden, opmærksomheden, og måske også vælgerne og medlemmernes gunst for tiden. Så det ser jeg ikke lige for mig umiddelbart. Nu har jeg jo dødskysset ham her, det beklager jeg, om du hører det her. men ham ser jeg noget potentiale i, til at blive noget bredt, måske noget Macron-agtigt. For jeg tror, der er grøde i vælgerne nu. På et eller andet tidspunkt kommer der en modreaktion til alle de her højrefløjshalløj, hvor man er totalt bange for alting. Det tror jeg. Men Jarl, der bliver nødt til at sidde og sige, som ham, der føler sig svagt angrebet. Ikke? Jeg tror mange venstre, for jeg er jo sådan grundlæggende set, og det tror jeg også mange venstrefolk er, at dem du tilskriver til at være nationalkonservative i en eller anden udstrækning, er jo egentlig folk, som går ind for frihandel, går ind for internationale samarbejde og alt muligt andet. De, jeg mener, grundlæggende set bare, at man skal lukke grænserne og stoppe familiesammenføring. Det er jo ikke så svært. Altså, vi skal ikke have flere ikke-vestlige indvandrere i Danmark, og det er sådan set det hele går ud på. Men derudover, så er der jo ikke altså, hele det globaliseringsprojekt, der var fremherskende under Uffe Ellemanns venstre, og også tidligere end det, som er sådan, det man kan sige, det her Fukuyamaske åbne samfundsprojekt, det kan jeg jo godt lide, det kan mange venstrefolk jo godt lide. Altså, det er jo egentlig kun indvandringspolitikken, der i virkeligheden er den her, sådan, hvad kan man sige, rub, som går rigtig mange på for indeværende. Det er jo ikke, altså, jeg må jo sige, jeg kan jo sige, jeg synes, det er super ærgerligt, at der er en tendens i forhold til det politiske, hvor mange sidder nu og tænker til synligheden, at isolationisme mere bredt betragtet er at foretrække. Men jeg tror, der er mange venstrefolk, der er kommet ombord på det, man kan kalde Inger Støjbergs linje, om du simpelthen betegner som nationalkonservativ eller ej, er der udelukkende på grund af indvandringspolitikken? Det er fuldstændig enig med dig i. Altså, helt enig. Absolut. Men det er ikke sådan, jeg sidder og siger, lad os få nogle flere østafrikanere eller nogen fra Pakistan, hvor alle kvinderne går derhjemme, og så kan vi køre velfærdsstaten videre med, at alle kvinderne bliver derhjemme og forsørger velfærdsstaten, og så halvdelen af mænden, eller sådan i rundet, eller måske 40%, går på arbejde, og resten forsørger vi. Og dem tager vi bare nogle flere af, og så på et eller andet tidspunkt, så hænger det sammen. Det ved vi jo, at Socialdemokraterne har jo selv siddet og lavet de der beregninger. De har jo ture siddet og kigge på tallene og nået frem til det, vi andre nåede frem til. Venstre nåede frem til det her en gang i omkring år 2000. Det er for de første, der så det, formentlig. Arvin Vesselbo. Arvin Vesselbo, jo, som jo nu er et helt andet sted, som på mange måder jo... Jeg kan ikke sige noget grimt om Arvin Vesselbo, men altså, men jeg deler faktisk mange synspunkter med ham. Altså, det har jeg lidt overrasket over i, at vi faktisk mødes. Han hører helt sikkert ikke det her program. men altså, så er jeg en tvivl om, hvordan hjerteligt forhold vi har til hinanden her. Jeg aner jo en konsensus, det tror jeg, vi alle sammen gør. Der er Socialdemokraterne har jo erkendt, de får ikke magten, hvis de ikke kører på det her. Venstre kan ikke lave hokus pokus politik, når man sidder i regering. Så man kan jo gøre som Dansk Folkeparti, hvis bare vi gjorde. Altså, det er jo det, der er irriterende ved at sidde i regeringen. Hvis Venstre kommer i opposition på et eller andet tidspunkt, og så skal jeg love dig. Så altså, står alle venstrefolkene og mener det samme, som Mette Frederiksen og siger, hvorfor gør I ikke? Hvorfor tryller I ikke? Hvorfor vækker I ikke de der sådan, jurister over i Justitsministeriet, hvor lyset jo brænder 24 timer i døgnet, og der er folk, der arbejder hele tiden. Hørte det i Jylland? Der er folk, der arbejder i København 24 timer i døgnet. Jo, men graver de grøfter, ja. Altså, de skal jo bare rømme på papir. Det har man sgu da en rendegraver til. Det er folk til. Det er som jurist, så er der slet ikke noget i vejen med Djøfog. Jeg bare lige pointerer her. Men altså, der er jo ved at være konsensus omkring de her ting. Der er jo kun alternativisterne og Enhedslisten. Og selv Enhedslisten fornemmer man jo, at den er jo ved at se uind, ikke? Altså, de der folk, der kommer ned fra de der steder der, som, og der skal vi jo ikke,
stigmatisere, fordi de kommer med en anden tradition, en anden kultur, og de kommer herop. Og hvis vi ikke stiller krav til dem, så kører de sgu da bare den der livsstil, de altid har gjort, og de kan overkøbe for penge for det. Og de kan altså få de her penge, man får fra staten, til at række noget længere end vores egne bistandsklienter, skal jeg hilse at sige. De kan få en fest og en god tilværelse ud af de penge, hvorimod vores egne, de er ikke så gode til at økonomisere med penge, fordi det ryger til andre ting. Er mit indtryk. Nu skal det være, jeg har mange fordomme her. Men der, og det, altså pointen er jo klar, fordi at der er ikke særlig meget. Du hører meget om indvandrere, men du hører ikke særlig mange indvandrere, der brokker sig over, at de får for lidt penge. Du hører ikke særlig mange, familiesammenførte, som brokker sig i medierne, skriver lange læserbreve om, at de får for lidt penge, så det giver jeg da fuldstændig ret i. Og på den note, så vil jeg sige, så endte vi jo det sted, som enhver dansk politisk debat for os, ja, gør, uanset om det er udligningsreform, eller hvad det ellers er, det var jo indvandringsdebatten. det var jo en virkelig herligt ophedet debat, så super fedt, I kom, og det var alt, vi havde i udstuen for i dag. Hvis man har spørgsmål, kommentarer, kritik, forslag til et eller andet, så kan du sende en mail på udstuenpodcast@gmail.com, og så selvfølgelig gå ind på Facebook og like vores Facebook-side, som bare hedder Udstuen. Tak for invitationen. Tak. Tak for, at I kom.